glimrer. Hey! Er det vores? Yes. Nej, det er en stor. Hold fast, den er fed. Wow. Mand, den er large. Hold fast, det er rekord. Ja, bare. Du kan godt sige, den her, den var... Hvor var den? Oh yeah. Shit, mega. Vi er begge to mega. Det var flot. Hvad så, er der noget på din eller noget? Nej, okay. Prøv at stramme lige lidt ind, så du lige mærker det, ikke? Så prøv at give den en ordentlig hug, og så ser vi, hvad der skal være der. Er der noget? Er der noget, Rasmus? Du løber stille og roligt, så prøv at komme. Du prøver at gå lidt tilbage. Hvis du kan prøve at gå lidt tilbage, så prøver jeg lige at melde hånden. Du går lidt tilbage. Det kan jeg ikke. Nej, okay. Der er en stol. Vi har den. Vi har den, mor. Jeg prøver at gøre det lidt. Det var godt, Rasmus. Det var bid. Det var bid. Sådan. Jeg har lyst. Ej, hvor var det godt. Det var sgu da bid. Jeg far, hvordan tror du, jeg kan gå tilbage, når det er, jeg står sådan her? Det ved jeg ikke. Prøv at tage lige lidt op, så kan I ikke se. Godt, Frank. Jeg løsner bremsen, jeg løsner Du har fanget